Stine Bosse, hvorfor skal vælgerne sige ja ved folkeafstemningen den 3. december om retsforbeholdet? Retsforbeholdet kan forekomme meget teknisk, men er i virkeligheden så enkelt. Vi skal sige ja til, at vi kan fortsætte øh, vores samarbejde med politiet i Europa. Vi skal sige ja til en række områder, som rent faktisk giver os øget sikkerhed øget tryghed, når vi i øvrigt handler sammen og forelsker os sammen, og hvad vi nu ellers foretager os på kryds og tværs af grænser i Europa. Hvor står Danmark, hvis danskerne siger nej ved folkeafstemningen den 3. december? men vi bliver på nogle ret centrale områder, og det, det, politisamarbejdet er nok et af de allermest centrale, men der er også andre. Der bliver vi ladt i stikken, slet ret, af os selv, i forhold til at gøre det nemt at have med resten af Europa at gøre. Og, øh, og selvfølgelig vil der være mulighed for at prøve at få særaftaler, men det forekommer en smule vanskeligt at forestille sig, at man først siger nej, og så kommer man dagen efter og siger, øvrigt vil vi godt lige alligevel noget af det. det. Det tror jeg, man skal se for sig. Ikke, at det nødvendigvis er umuligt, men svært. Signe Bosse, hvis danskerne siger nej, bliver vi så koblet af nogle steder? Ja, altså vi bliver jo i hvert fald i en periode koblet af øh, Europol-samarbejdet. Øh, og der vil også være nogle af de andre områder. Altså tag nu for eksempel små virksomheder, som. Øh, gerne vil samhandle på kryds og på tværs, og gerne vil vokse ud over europæiske grænser, der vil man stadigvæk sidde tilbage med store udfordringer, lige så snart vi snakker småkrav, lige så snart vi taler konkurssituationer osv., hvor man simpelthen bliver frataget et ellers helt åbenbart instrument til at få lettet sin hverdag. Så der er en række områder, hvor vi simpelthen forhindrer os selv i at få, et, få det enklere og få det mere trygt. Der har været mange folkeafstemninger i Danmark, bortset fra den seneste om patentforordning. Så har der altid været 42-43 procent 42, 43 af danskerne, som var skeptiske, mm. fordi de følte, det var en glidebane. Er det her et nyt skridt ud på glidebanen mod mere og mere EU, mindre og mindre Danmark? Nej, sådan ser jeg det slet ikke. Altså, jeg ser i virkeligheden Danmark som en del af det her, og jeg ser dansk velfærd og trivsel og tryghed som i forvejen en ganske integreret del af det fælles europæiske. Og det her er bare et supplement til noget af det, vi i forvejen gør. Tag nu for eksempel også trafficking, tag hele det med, med øh, menneskehandel, menneskehandel ikke? tag øh, området med, med børn, der bliver misbrugt osv. Her kommer der nogle fælles regler, som giver os en øget tryghed, giver os en øget mulighed for opklaring, giver os en øget mulighed for at forhindre nogle af de groveste former for udnyttelse af andre mennesker. Jeg kan simpelthen ikke komme i tanke om, hvorfor vi skulle sige nej til det.